vi skal skynde os. Vi skal skynde os, så jeg kan sige noget, før der er nogen, der slår os ihjel. Åh, nej. Yes, kom så. Jeps, her må jeg kan sige noget. Okay, der er godt nok mange efter mig. Sådan der. Okay. Lige nu spiller vi inde på, på skolepresseren, inde på Minecraft, vores egen Minecraft-server. Ej. Og tak for æblerne. Og vi skal lige hurtigt åbne de her nøgler. I kan sige noget. Lad os lige prøve at se, hvad vi får. $400. I kan se nede i chatten hernede. Vi vandt den der. What? Okay, hvad med Lucky-nøglerne? Der vandt vi en guldkey. Vi vandt den her igen. Oh my god, vi mangler kun 14.000, før vi kan ranke op i 3. klasse. Okay. Skal vi lige prøve at købe en 4 Lucky-nøgler for at se. Lucky-nøgler, dem kan man kun få til $200. Men man kan så også... Okay, vi vandt en guld... en diamant-key! Nå, den fik vi bare. Vi fandt det der igen. Hvad delen sker der? Okay, og så en diamant-key. What? Vi mangler kun 11.000 nu. Det er jo... Nej, han gav mig en diamant-key mere. Den tog han. Tak. Ej, hvor er I søde. $1,200. Nu mangler vi kun 9.800, før vi kan ranke op i 3. klasse. Og jeg tænker, at jeg skal lige prøve at vise jer noget hurtigt. Fordi at der... nu skal vi herover. Ja, I kan jo komme herind og spille sammen med mig og Mikkel på serveren. Det er en mega sjov server. Så kan man lige tage en gratis pickaxe her. Hey du. Bum. Og så kan man mine. Ej. Hallo gutter. Okay, jeg ved hvad jeg gør. Jeg går i vand. Nå. Sådan der. Så er vi hernede. Og så kan man mine. Og så kan man tjene penge på den måde. Og købe et rum, hvor man kan have sine ting og alt muligt. Og så kan man også være heldig at få madpakker i minen. Så ja. Men jeg tænker, at jeg hugger lige lidt her. Og så skal vi over og se mit nye rum. Fordi at jeg har nemlig været så heldig at få adgang til en mega sej VIP-celle eller rum, eller hvad det er. Som vi skal se lige om lidt. Og den er rigtig... Den er for vild. Det er den altså. Nu skal vi lige... Normalt så plejer der at spille mange flere online, men det er fordi jeg optager i skoletiden. He? Så ja. Nu skal jeg lige se. Sådan der. Skal vi bare sige, det var det lige nu. Så går vi lige op her. Og jeg skal lige prøve at se. Der er 4 online, som har trier rank. Som har købt trier herinde. Og så er der en, der har købt pro. Og hvis I ikke ved, hvad det er. Se, der er en trier. Så kan man... tak for den der. Det her, det er blandt andet en pickaxe, man får i trier kit. Som miner meget hurtigere end alle andre. Så ja. Og vi fik en madpakke. Så kan man skrive skråstreg madpakke, og så højreklik, og så får man det. What? Det der, det kan vi tjene meget på. Jeg glæder mig til at se det. Okay. Og hvis man meget gerne hurtigt vil i gang, så kan man gå herover til Mission Benny. Og så kan man samle 192 cobblestone. Det går ret hurtigt. Eller noget iron, eller noget kul. Og så kan man altså... Så kan man altså få nogle nøgler til casinoet og et Sparta-svær og sådan noget. Det er en helt vild ting. Men trierranken og andre sjove ting herinde, det kan man købe ved at skrive skråstreg buy. Og så tryk her. Og så kan man købe ranks. Det er trierank, og man kan købe lager og alt. Okay, nu skal jeg skynde mig. Der er ikke nogen, der skal dræbe mig nu da. Ej, hvorfor løber jeg hele den her vej? Jeg skal over i shoppen jo. Så, og der er også en mission derovre. Okay, sådan der. Så kan jeg lige sælge alle mine kul. Bum. Der fik jeg $70 plus 11, fordi at jeg rankede op til anden klasse. Og så kan jeg lige sælge den og den der. Og cobblestone. Så fik jeg lige lidt mere der. Lige lidt over $100. Nå, skal vi lige prøve at se her. 3, 2, 1, go! Jeg er lidt bange for ham der. Jeps. Okay.
Okay. Wow, det var godt nok tæt på. Okay. Herover ser vi altså mit nye rum. Gør det hurtigt sådan der. Så er det det. Okay. Så. Nu løber jeg herover. Sådan der. Hej Julius. Og så kan man altså donere. Hvad var det han smed der? Min bukser. Men der kan man altså donere ting. Jeg kan lige hurtigt prøve at tage nogle af de ting her. Sådan der. Nogle af de vigtigste ting. I stedet for pickaxes. Og her også. Sådan der. Jeps. Okay, super. Så kan vi gå ind. Og så skal I se løjer. Nå jo, vi skal da lige have dagens subscriber op. Og dagens subscriber, det er jo... Ej, nu skal jeg lige i... Jeg gør lige sådan der. Det er Laura 0105. Sådan der. Så tillykke til Laura 0105, og tak fordi du har subscribet til vores YouTube-kanal. Og hvis du der ser med, gerne vil have chancen for at komme op på et skilt i videoen her, herop, så skal du da bare subscribe på kanalen på den røde abonner-knap ned under videoen, eller inde på kanalen. Men det her, det er altså mit nye rum, min nye VIP-celle. Og der er en seng her. Men vi skal altså lige ned og prøve at åbne det her, fordi det kan jo være, at vi så får nok til at kunne ranke op. Herinde der er der sådan et lille sædested, så kan man lige sidde her og hygge. Og her, mine damer og herrer, det er altså her, hvor pengene de bliver lavet, fordi det her, det tjener man rigtig gode penge på. Så, nu skal jeg lige prøve at se. Jeg kan lige prøve at se, skråstreg kit. De her kits her, det er nogen, man kan tage, når man har købt de forskellige ting. Så ja, det er rigtig vilde ting, man får her i. Man får også en masse nøgler, og så får man også en trier-nøgle til en speciel trier-crate. Men nu tænker jeg lige, at jeg tager også lige det her på. Sådan der. Jeg tænker lige, at jeg vil hugge det her. Fordi at vi skal ned i Black Market, og så skal vi sælge det her. Sådan der. Okay. Og så har vi lige nogle frø, vi kan plante igen. Og så skal vi i hvert fald lige crafte noget brød. Sådan der. Så er der også lige lidt hernede. Sådan der. Altså, jeg er blevet helt vild med den her VIP-sæt her. Der er også lige lidt hernede. Så jeg kan se, Mikkel har været her. Okay, jeg kan tage det her brød her og sælge. Nu ved jeg i hvert fald, at vi har nok... jeg gemmer noget til Mikkel. Sådan der, 10 stykker. Og så er der altså også det her. Og det er simpelthen, man kan få lapis ned i bibliotekminen. Men nu skal... Oj, der er også noget her. Autograf fra Trier Gaming. Ej, med dig. Det der er en autograf fra os. Fra Mikkel Trier Gaming. Ja. Så nogen er der herinde. Og der er mere brød. Altså, hvad laver Mikkel? Har han bare... Og vi skal lige op og crafte af vores høg til brød. Sådan der. Så har vi 23 stykker brød. Og nu skal vi over i Black Market. Og der skal vi altså lige passe på. Så vi skal have vores sværd på os. Og så håber jeg ikke, at vi er meget heldige i dag, at der ikke er nogen lærer eller vikar på, fordi at ellers så havde de givet os eftersidning, fordi vi har sådan nogle ulovlige ting. Au! Au! Hey! Okay. Så slog han mig bare, hva'? Okay. Hold da op. Vi skal ned i Black Market, og det er lige midt af vundet. Så skynd mig! Jeps! Okay, så er den der. Der var en, der skrev løb i chatten. Det gør jeg også. Okay, sådan der. Oh, yes. Okay. Og der er ikke noget til salg herinde endnu. Okay. Til jer, som ikke ved det, så dem, som har donatorranks, altså dem, som har Elite Pro eller Trierranken, de kan altså sætte ting til salg herinde. Så kan man sætte ulovlige ting til salg. Nu prøver jeg lige at sætte 4 brød til salg herinde. Så kan man lige trykke her, så kan man se... Market sell, og så prisen. Market sell $300. Så er de her til salg herinde for $300, så er der andre spillere med rangsene, der kan købe det. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil sælge her. Hov. Sådan der. Ej, vi mangler kun 4.000 eller andet. Så håber jeg, at det her, det kan ændre på det. Og tak for melonen, mester. Okay, nu skal vi altså passe på heroppe, fordi ham der, han vil rigtig gerne dræbe os.
Men go! Ah! Så, nu skal jeg skynde mig. Okay. Ja, nej. Kom så, yes. Og så skal jeg skynde mig op i casinoet. Yes! Oh my god, jeg dræbte ham. Hold op. Okay. Sådan der. Fik jeg noget? Nej, det gjorde jeg ikke. Eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Men hold op. Okay. Det kan være, at vi skal prøve at spille som en lærer i næste video eller sådan noget. Men nu skal vi altså prøve at se de her to ting her, om vi får nok til at kunne ranke op. Vi mangler $500. Please, Skulki. $400. Vi mangler $181. Er det rigtigt? Det er da bare løgn. Skal vi lige prøve at se, om vi kan købe nogle lucky poletter og se, om vi kan få skaffet det der? Sådan der. Så prøver jeg lige at sætte det her herned, og så prøver jeg lige at åbne dem her. Yes, jeg tror, vi er heldige. Nej, vi mangler 181 nu. Jeg tror lige, vi går ned og sælger nogle ting, så det hjælper nemlig på det. Okay. Fordi så kan vi nemlig ranke op til 3. klasse. Ah, woohoo. Folk er godt nok efter mig i dag. Oh, nej. Jeg har et liv. Nej, det er løgn. Det er løgn. Men jeg mangler kun $181. Så jeg tænker lige, at at jeg går herhen, og så, så prøver jeg altså at tage det her kit her. Banditkittet. Nej, det kunne jeg ikke. Jeg skal lige sådan der. Så tager jeg banditkittet. Det ser sådan her ud. Man får 5 brød, man får nogle poletter og nogle milde ting. Så det er en rigtig god start. Hey du. Men så tænker jeg lige, at jeg er lige ved mine lidt. Ej, hvor er I altså bare søde i to. Prøv at se, han giver mig bare ting, og I giver mig alle sammen ting. Det er altså rigtig sødt af jer. Prøv at se nogle fede ting, jeg har. Og jeg fik mine bukser tilbage, og min fiskestang. Han er altså bare sød, ham der. Tak skal du have. Du ser godt nok også godt ud, ved at sige, du ligner godt nok en lækker fyr. Okay, ja, jeg fik lige brugt hele min pickaxe, så nu har jeg en del igen. Så nu tænker jeg, og jeg fik ikke noget i madpakke. Det gjorde jeg ikke, nej. Nå. Okay, nu tænker jeg, at jeg skal over i... Okay, jeg skal have den der på mig, det er helt sikkert. Og så skal jeg have hele det her sæt på mig, fordi nu skal vi over i shoppen og sælge, og så kan vi ranke op. Woohoo, det bliver så lækkert. Okay. Sådan. Ej, hvad er det der? Så forsvandt den vandspand, hva'? Nå, nu skal vi det lige prøve at se. Hov. Nu skal vi sådan der. Jeg mangler $34. Jeg kan rank op. Yes. Rank op. Boom, så røg jeg i 3. klasse. Woohoo. Ej, hvor fedt. Vi røg i 3. klasse. Vi fik set den nye VIP-celle. Og det hele, det er bare lækkert. Det er det godt nok. Og så tænker jeg, at vi i næste video skal prøve at spille som lærer herinde. Fordi når man er lærer, og det er altså også noget, man kan købe herinde. Herinde, der kan man altså købe lærer og vikarrank. Og lærer og vikar, de har adgang til mega seje ting. Og man har adgang til lærerværelset. Og så har man også adgang til at sætte spillere i eftersidning i rigtig mange minutter. Og det, altså, man har adgang til så mange ting som lærer og vikar. Så det tænker jeg, at vi skal prøve at spille som i næste episode og prøve at være en streng lærer. Og så ses vi bare. Husk at join serveren. Husk at spille sammen med os herinde. IP'en er nede i beskrivelsen. Det er bare minecraft.dk. Hov, sådan der. Vi ses. Hej hej.